Vi er på Kravøen. andet afsnit, anden del. Så lå hun ikke mere. For nu var onkel Mælker kommet op på taget, og det så fartroende ud. Det synes Mælker også. Et udmærket hus, det her, mumlede han, men frem for alt højt. Han begyndte at spørge sig selv, om det ikke rent udsagt var lidt for højt at balancere hende af, når man snart bliver 50. Hvis jeg nogensinde bliver det, mumlede han og vagtede hen ad tagryggen med øjnene stift rettet mod skorstenen. Men så kastede han et blik mod jorden og var nær styrtet ned, da han så sine sønners ængsteligt opadvendte ansigter langt ned under sig. Hold dig fast, far, skreg Johan. Mælker svejede faretroende og var nær blevet galt i hovedet. Over så havde han ikke andet end det tomme himmelrum. Hvad skulle han holde sig fast i? så lød Trondes klare stemme op til ham. Vil du hvad? Hold dig fast i ringkrogen, onkel Mælker. Gør det! Men nu var Mælker heldigvis i sikkerhed ind ved skorstenen. Han kiggede ned i den. Der var ikke andet at se end et kul sort mørke. Hør du der, Trondes, hvad var det for noget snak om døde uler? råbte han bebrejdende. Her er ingen ule. Er det en katteugle? råbte Niklas. Men nu blev mælk og vred. Der er ingen uler, siger jeg jo, brølede han. Og så lød Trondes klare stemme igen. Vil du have en? Jeg ved, hvor der er en. Den er bare ikke død. Stemningen var lidt trykket i køkkenet, da det var overstået. Så må vi leve være kold mad indtil videre, sagde Malin. De stod alle sammen bedrøvet på komfuret og ikke ville opføre sig, som de skulle lige nu, var der ikke noget, de hellere ville, end at have lidt varm mad. Hvor er livet svært, sagde Pelle, for sådan sagde han far under tiden. I et sambankede det på døren, og indtrådte et vildt fremmed menneske i en rød regnfrak. Hun satte hurtigt en emaljeret gryde fra sig på pladsen foran komfuret og sendte dem alle sammen et stort, lyst smil. God aften. Nå, det er her, tror, tror hun, det er. Det kunne jeg næsten tænke mig. Uff, ingen røg her er, sagde hun og fortsat, før nogen kunne nå at holde med hende i det. Må det ikke var en god idé, at jeg sagde, hvem jeg er? Martha Granqvist, vi nærmeste naboer. Velkommen til. Hun sagde det meget hurtigt og smittede hele tiden. Og før nogen af familien Melkersen havde fået sagt et ord, hvor hun hen ved komfuret og kigget op i røgfanget. Har I åbnet spjældet, så går det bedre. Malin lo, men Melkers så krænket ud. Selvfølgelig har jeg åbnet spjældet. Det var det første, jeg gjorde, forsikrede han. Nu er det i hvert fald lukket, sagde Martha Kranqvist. – Og nu er det åbent, sagde hun og drejede det en halv gang rundt. Det er nok stået åbent, da jeg kom, og så har herr Mikkelsen lukket det. Ordentligt som han er, sagde Malin. De lå alle sammen, selv Mælker, og allermest trunde. Jeg kender det komfur, sagde Martha Kranqvist. Det er et udmærket komfur. Malin så taknemmeligt på hende. Alt var ligesom blevet meget lettere, efter at det et vidunderlige menneske var kommet ind i køkkenet. Hun virkede så glad og udstrålede tryghed, venlighed og energi. Hvor var det en lykke at få netop hende til nabo, tænkte Malin. Jeg lavede lidt bankekød til jer, så I kunne få noget mad, når I kom, hvis I ellers ville tage til takke, sagde Martha Grandqvist og pegede på en emalierede gryde. Mælker fik tårer i øjnene. Det gjorde han gerne, når folk var venlige mod ham og hans børn. Tænk, at der findes så rare mennesker, stammede han. Ja, så rare er vi her på Gravøen, lå Martha grænkvist. Kom, tronte. nu skal vi hjem. I døren vendte hun så. Er der noget, I behøver, så sig bare til. Ja, der er en tu i i stuen, sagde Malin for lejen, men vi kan da ikke gøre dem alt den ulejlighed. Ja, I Nisse over, så starter han at spise, sagde Martha Grandqvist. Ja, for det er ham, der sætter al ruden i her på Graveøen, sagde Tronte, og det er mig og der knaller dem. Hvad er det, jeg hører? sagde hendes mor strengt. Ja, men det er ikke med vilje, skyndte Trunte sig at sige. Det bliver bare sådan. Stine, sagde Pille, men hende kender jeg. Gør du? sagde Trunte og så af en eller anden grund ikke rigtig tilfreds ud. Pelle havde været mærkeligt stille længe. Men hvad skulle man snakke med folk for, når der fandtes en hund som bådsmand? Pelle slog armen om halsen på den og viskede ind i den søger. "Der kan jeg godt lide. Bådsmand fandt sig fromt i det. Den så bare på Pelle med venligt, fraværende, lidt bedrøvede øjne. Det var et blik, der afslørede hele dens trofaste hunes sjæl for hver den, der havde øjne i hovedet. Men nu skulle Tronte gå, og hvor Tronte gik hen, fuldt bådsmanden med. Kom så, bådsmand, sagde hun, og så gik de. Men køkkenvinduet stod åbent, og de hørte alt sammen Trunte stemme sige, da hun gik forbi udenfor. Mor, ved du hvad? Da manden gik på taget, holdt han sig fast i ringkrogen. De hørte også Martha Granqvists svar, det er byfolk, forstår hun trådende. De kan nok behøve at holde sig fast i ringkrogen, vil jeg tro. Mælker sønderne så på hinanden. Hun er ondt af os, sagde Johan, men det behøver hun ikke. Med hensyn til komfuret havde hun nu haft ret. Det var et udmærket komfur, der brændte, så det næsten blev rødglødende, og den herligste varme bredte sig i hele køkkenet. Hjemmets hellige ild, sagde Mælker, Mennesket fik først et hjem, da de fandt på det der med ilden. Og da et af dem fandt på det der med bankekødet, sagde Niklas, og proppede så meget i munden på en gang, at han ikke kunne sige mere. De sad omkring bordet i køkkenet og spiste, og øjeblikket var præget af en dyb, varm hygge. Ilden bullerede i komfuret, og udenfor bullerede regnen. Det regnede værre end nogensinde, da drengene skulle se modstræbende forlod de det varme køkken og gik op i kvidsfærelset, der var koldt og fugtigt og inderligt uhyggeligt, til trods for, at der var tændt op i kakkelovnen. Pelle sov allerede, pakket ind i uldne trøjer og malen med en ulden hue på hovedet. Johan stod rystende af kugle hen ved vinduet og forsøgte at se over til grænkvist, men regnen trummede mod ruden, så han så alting gennem et tæppe af strømmende vand. Butikken, ja, han kunne se skiltet, og huset. Det var rødt ligesom snekergården, og grunden den gik helt ned til vandet, og Grandqvist havde en bådebro akkurat med ind til snekergården. I morgen må vi se at få fat i de to fyre, der begyndte Johan. Men så tager han bræt, for nu skete der noget derovre. En dør gik op, og nogen kom løbende ud i regnen. Det var en pige. Hun var i badedragt, og det lyse hår fløj af på hende, da hun stormede ned mod bådbroen. Kom, Niklas, så skal du se noget ind, begyndte Johan, og så tager han igen bræt. For nu gik døren derovre op igen, og en pige tilkom løbende ud i regnen. Også hun var i badedragt. Også hendes hår fløj af på hende, da hun stormede ned mod bådbroen. Den første var allerede dernede, nu sprang hun i, og da hun havde fået næsen oven vand igen, råbte hun, Du er fredig, tog du sæben med? Johan og Niklas så tavse på hinanden. Det var de fyre, du ville se og få fat på i morgen, sagde Niklas endelig. Åh, stønnede Johan. De lå længe vågne den aften. Man kan ikke falde i søvn, når ens fødder er før ens fødder er så nogen nogenlunde op, Niklas. Det var jorden enig mere mig, så lå de lidt, uden at sige noget. Nu det er det i hvert fald op med at regne, sagde jorden endelig. Nej, det er det ikke, sagde Niklas. Her i min seng er det tværtimod lige begyndt. Enten kan man lide, at det regner gennem taget, eller også kan man ikke lide det. Niklas kunne måske ikke ligefrem lide, at det drøbte ned i hans seng, men det rørte ham ikke noget videre for han var kun 12 år og en sovløs natur. Derimod var både han og Johan klar over, at Madin ville få en søvnløs nat, hvis de rapporterede ulykken til hende nu. Og da de elskede deres søster og kun ville hendes bedste, flyttede de ganske stille Niklas selv lidt væk og satte en spand under drøbet for taget. Den lyd bliver man søvnig af, mumlede Johan, da han var krøbet til kors igen. Blop, blop. Men Malin sad uden at ane det mindst om plopperiet nede i det varme køkken og skrev ivrigt i sin dagbog, for hun ønskede altid at huske deres første dag på Graveøen. Jeg sidder her alene, skrev hun til sidst, men der er ligesom nogen ser på mig. Ikke et menneske, men huset, snekergården. Kære snekergård, vær så sød, synes om os. Du kan lige så godt bestemme dig til det, for du skal jo alligevel slås med os hele sommeren. Du ved ikke, hvem vi er, siger du? Så skal jeg fortælle dig det. Den lange, rundrykkede fyr, der ligger ind i kammeret ved siden af køkkenet og det deklamerer digte højt for sig selv for at kunne falde i søvn, det er mælker. Ham skal du tage dig i agt for, navnlig, hvis du ser, at han har en hammer eller et andet stykke værktøj i hånden. Har han ikke det, er han egentlig rar og ganske ufarlig. De tre små rodehoveder op i din kvistværelse, Ja, om dem kan jeg kun sige, at de... Du holder vel børn, håber jeg, for så bliver du ikke så vred. Behøver jeg at sige mere? For resten er du nok vant til det. børnene, var vist heller ikke for forsigtige med dig. Den, der kommer til at puste en vindue og skure din gulve med kærlighed og hænder, der bliver mere og mere ro. Det bliver nok undertegnet. Malin. Skønt, du kan stole på, at jeg skal se de andre til at hjælpe mig. Åh oh, jo, vi skal gøre, hvad vi kan for at få i sagerne her. Godnat, kære snekergård. Nu skal vi vist i seng. Et lille koldt loftsværelse venter også på mig, men jeg har trukket tiden ud så længe som muligt hernede i dit landlige køkken ved dit glående komfur, for her føler jeg mig så tæt ved dit varme, bankende hjerte. Sådan skrev Malin, og så mærkede hun pludselig, hvor sent det var blevet. En ny dag var allerede på vej, en dag, der ville blive lys og klar. Det så hun, da hun løb hen til vinduet. Der blev hun stående. Af alle køkkenvinduer i verden, mumlede hun, og vidste, at hun aldrig havde set noget, hun syntes bedre om, end det, hun så udenfor. Det stille vand i morgendæmringen, både broen, strandens grå sten, det alt sammen. Hun åbnede vinduet og hørte fuglesangen slå jublende mod sig. Den kom fra mange små struber, men solsorten i røgen hørtes højt over dem alle. Den var lige vågnet, frisk og livsglad. Og stakkels mælker ind i kammeret ved siden af købet, var ikke engang faldet i søvn endnu. Men han gabede, kunne Malin høre, samtidig med, at han ufortrøden deklamerede videre med høj røst. Du paradisets time, din duk gyd i vores sjæl, Endnu jubler fuglesangen om det morgenlyses sund, lige så klart som første gang den lød i tidens første stund. Ja, så er det netop, sagde Maling.